Beskæringer er knyttet til indstilling, som vi har talt om i en anden video. I hver indstilling træffer man nogle valg om, hvad det er, seeren skal se. Man bestemmer sig simpelthen for, hvor meget eller hvor lidt der skal vises inden for en bestemt ramme. Og hvis du forestiller dig, at det her vender lige om, det er det kamera, du kigger ind igennem. Hvis du står langt væk fra motivet, så ser du hele billedet. Jo tættere du bevæger dig på motivet, jo mere fokuseret bliver det, og jo mindre af omgivelserne får du med. En beskæring er altså et udsnit, og man vælger noget til, og man vælger noget fra. Deri navnet beskæring. Det varierer fra et totalbillede, hvor der er rigtig meget synligt, og hvor personerne på billedet fylder ganske lidt, til et ultranærbillede, hvor det kun er en meget lille del af en person, der ses, eller en genstand, for eksempel et øje. Hvis du gerne vil vise, hvor vi er henne i verden, så kan man jo ikke se det på et nærbillede, så skal du blive nødt til at zoome ud og få noget mere med af omgivelsen. Nu går vi videre og kigger lidt nærmere på de forskellige typer af beskæringer. Vi starter med supertotal. Supertotal er et bredt skud, der fanger en stor del af omgivelserne. Det er typisk bredt nok til, at vi får etableret, hvor vi er henne, altså geografien, årstiden og tidspunktet på dagen, og hvilken genre vi er havnet i. Især i genre som science fiction, der er det vigtigt, at vi får de her supertotale billeder, så vi ret hurtigt får vist, hvad det er for en verden, vi er havnet i. Ofte så skal der jo etableres helt nye verdener, som vi ikke kender til i forvejen. Tit så bruges de her supertotale billeder både i starten af en film, fordi vi ret hurtigt får brug for at kende de her ting. Men de bruges også tit som billeder imellem de forskellige scener, sådan at vi igen, når vi skifter til en ny scene, ser, hvor er vi nu henne? Et totalbillede, det er den oprindelige beskæring. Totale billede, hvor hele personen kan være der. Du får dem fra fødderne og op til over hovedet. En lille smule mere, både for neden og for oven. Der er også plads til, at der er flere mennesker på billedet, og vi kan se, hvad der sker imellem menneskerne. Så med et totalt billede får du sådan set også hele billedet, men du får ikke det her kæmpe store udblik. A teenage wedding and the old folks wished them well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. Nu har vi supertotal, som er det meget, meget brede udsnit, og så har vi totalen, hvor vi ligesom er kommet ind i menneskestørrelse, og nu kommer halvtotal. En halvtotal er faktisk som det billede, du kigger på lige nu. Det er et billede fra taljen og op. Det er et billede, man bruger, når man skal lidt tættere på, se lidt flere nuancer. Fokuserer på en bestemt person, og den virker naturlig, fordi at det er den afstand, man sådan normaltvis står, når man fører en samtale med en person. Så det er sådan i samtaleafstand. Man kan også på den måde nemt se relationen mellem to mennesker, der taler sammen, når man er så tæt på billedet. Og så kommer vi til temaet for den her video. Lige imellem det totale billede og det halvtotale billede har vi cowboy-skuddet. Og det er en beskæring, der har fået sit navn fra westerns film. Og det har de, fordi at i de film var det nødvendigt, at man zoomede lidt ud på personerne og fik selve
pistolen og pistolhylstret med, så derfor så ligger det der imellem totalen og halvtotal, så man kan se hylstret samtidig med, at man også kommer lidt tættere på en total billede. Man kalder det også den amerikanske beskæring. Der kommer nogle eksempler på det her. En halvnær er en optagelse, der ligger lige imellem den halvtotale fra taljerne op og nærbilledet. Så den ligger altså her, hvor man sådan skærer fra brystet og opad, cirka. Den halvnære optagelse, den bruges ofte til at fokusere på detaljer og kropssprog eller ansigtsudtryk. Men samtidig så kommer man også tættere på motivet, som gør, at man også kan komme til at føle sig tættere på personen. Et nærbillede viser normalt kun sådan lige hovedet, eller måske lige sådan lige skuldrene af motivet, og så op til måske kun her. Altså, det er ikke sikkert hele hovedet er med, eller det er ikke sikkert, der er luft over hovedet. Det kan også godt sådan skære af her og herfra. Det bruges primært til dialog eller til at vise nogle særlige udtryk i ansigtet. Nærbillederne bliver også tit brugt i sådan vigtige og intense scener, hvor vi kommer tæt på personen. Når man zoomer ind på en person, der snakker, så signalerer man, at nu er det vigtigt, det der bliver sagt, så nu skal man høre efter. Det kunne være fedt, hvis man kunne gøre det i undervisningen. Så har vi det ultranære billede, som er sådan helt tæt på. Hvis vi igen snakker kropsstørrelse, så er du inde på små bidder af din krop. Oftest er det øjet, det kan også være munden. Det kan også være, hvis det ikke er noget på en person, der zoomes ind på, så kan det være ting, som er vigtigt, eller noget, der bliver gjort i filmen, som der er vigtigt, at vi følger med i. For eksempel penge, der går fra en person til en anden. Det kan være en hvilesring. Det kan være en tåre, der løber. Det kan være mange forskellige ting, hvor man sådan ligesom zoomer ind på. Og når der er sådan et ultra, er det nok ret vigtigt for fortællingen, at man ser det og lægger mærke til det. Nu får du lige en opsummering af de forskellige beskæringer. Den allerbredeste beskæring, det er den supertotale. Så zoomer vi lidt længere ind og kommer til den totale, hvor vi har personen i fuld størrelse med på billedet. Så kommer vi til cowboy-skuddet, hvor vi ser en person fra lige under hoften og op til over hovedet. Så har vi det halvtotale og taljen og op. Så har vi det halvnære billede fra brystet og op. Så har vi nærbilledet, som egentlig bare er hovedet, eller måske lige det øverste af skuldrene. Og så har vi det ultranære billede, som er en lille del af ansigtet. Valget af billedbeskæringer er altså afgørende for at få fortalt den historie, som holdet bag filmen gerne vil fortælle. Den hjælper seeren med at finde ud af, hvad der er vigtigt i fortællingen, og zoome ind og ud, så vi kan se, hvad der sker i relationerne mellem mennesker. Eller zoomer ud i supertotal, så vi kan se, hvis en by bliver bombet, eller